Så er vi lige på vej ud af døren. Jeg skal lige ind i min mors bil, så kommer jeg. Så. Ja. Yes. I mors nye dyt. Yes. Min mor har lige fået en helt ny bil. Det er en elbil. Den er fucking fed. Okay, godt. Jeg finder det er ikke en så forfærdelig lang køretur, fordi den bil vi er i er ikke så lang, så er der et vindue, der er smadret. Så er vi nede ved havnen. Ja. Lige ved at dø, så den duft, den. Yes. Og så er min mor her på bagsædet. Hun har så ikke lige mic på. Vi har ikke lige flere, så vi har lige fået lov til at låne en af dem. Ikke fordi jeg siger så meget. Ikke fordi hun kommer til at sige så meget. Det er mest mig, der taler. Det er mig, der jabber i den her video. Så sætter vi den lige der. Jeg får bestået, I kan høre mig. Min trøje så sådan lidt langt nede. Kan jeg få dig, Lisbeth, til at sætte p-skiven? Så sikkert. Et eller andet, du havde nøglen til bilen, ikke? Det her, det er vores. Jeg er ret sikker på, at du kan ikke nå at ridse. Er det ikke? Men det... Jeg kan i hvert fald ikke låse den. Så jeg tror, det er det. Den her, den er ret, vi skal have sat navn på den. Ja. Den her, den er lidt ridset, så derfor tror jeg, at den er ældre. Sådan der. I skal virkelig have sat navn på. Ja. Du er sådan, det er min mor skal tjekke. Så her, lige nøglerne. Nej, det er mine nøgler. Sådan, I kommer hele tiden til at bytte rundt med nøglerne. Går vi i elbutik eller Matas først? Vi kan lige tage det. Vi er på vej i Matas. Jeg har lige fået sat panserglas på. Det skulle jeg godt nok ikke, fordi det skulle jeg bruge min telefon, når jeg filmer fra min telefon. Så perfekt. Så kom lige en sød hund forbi. Så fik jeg også sådan en her klud med, så jeg tørre min telefon af nu. Jeg pauser lige ind til I noget engine. Der skal have lys, tror jeg, det der UV igen, som ikke dur til at gøre noget. Ellers nogle fede farver. Så skal vi have noget. Har du det hjemme ved dig lige nu? Altså nejlakken? Jeg skal lige op og finde en... Jeg kigger på de Janeiro. Fik vi valgt nogle ting, og så er vi kommet ud af butikken. Vi endte med nogle negle og nogle neglelak og neglefjerner og negle-makeupfjerner og sådan neglelakfjerner og makeupfjerner og nogle pensler og en stor Sol de Janeiro i, og det var en 59. Var det ikke? Sol de Janeiro. Jo. Jo. Og så prøvede jeg også lige nummer 40. Den er så god. Og så var der mere, vi så købte vi nogle negle, vi selv kunne male på, og nogle lim. Og ellers købte vi ikke rigtig særlig meget mere. Jo, så nogle pensler, så jeg kunne male på neglen. I må undskylde, hvis jeg har sagt mange ting af de samme ting. Jeg kan lige lave et haul, når vi kommer hjem. Det er lidt nemmere end her på gaden, fordi tingene ligger i min mors rygsæk. Okay. Hvad er det, der ligger derinde, ved vi? Er det sådan kunst? Ja, eller? det er faktisk butik, der står tom. Hvorfor det? Ja, det er fordi, der er bare en forstrækning, så bliver han tænkt ham derhen. Og så er der ikke rigtig nogen nye, der har, så er der bare nogen, der udstiller lidt, så det ikke ser så tomt. Nå. Ja, han fik også en bød for. Ja, han boede faktisk Nå. i år.
Lige på den anden side. I den der ligger der hvor de unge mennesker er flyttet ind. Der boede han inde. Nå. Men hvor bor han så nu? Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvor han er flyttet hen. Nå. Altså fordi vores lejlighed stod meget tomt i sådan mange måneder før mor flyttede. Ja. Ja. Er det så her vi drejer eller hvad? Jeg skal dreje. Spiser du sammen med os, eller spiser du selv, mor, i aften? Vi skal have tabletter. Ja, da. Ja. Vi skal jo også lige have lavet mad, når vi kommer hjem. Hvad Så er du klokken? i gang til at lave tabletter. Nej. Jeg glæder mig til at prøve noget af det nye, jeg har fået. Jeg skal i hvert fald have med ud på de negle og få dem på. Det glæder jeg mig til. Nå, nu har vi tænkt os at tage hjem. Så jeg tænker bare, at vi stopper den her, og så tænker jeg, at jeg kan lave et haul, når vi kommer hjem. Så vi ses! Okay, godt. Hej. Jeg vil jo lige lave et haul. Det her kommer så med i videoen også. Og nu er vi så kommet hjem, som I nok kan se her på baggrunden. Jeg sidder lige ude på deres terrasse. Men første ting, det er den her nejlaksfjerner fra Matas. Den har Vibeke sagt er mega god. Hun bruger den vist selv, når hun har nejlak på. Så gav Vibeke mig de her børster, så man kan lave negle, og dem er jeg mega glad for. Og så købte vi det her neglesæt, og jeg valgte sådan nogle her negle. Den størrelse kan jeg bare bedst lide, fordi de andre kunne jeg ikke så godt lide, så jeg har taget dem. Og så det er en 60 sekunders lim, og så har jeg den samme lim her ved siden af, så jeg ikke lige sådan løber tør. Og det er også 3 sekunders lim. Nail glue, neglelim. Tak, Vibeke. Hun kom lige med vand til os. Og så... Yes. Vibeke kan jo ikke lige vente. Jeg vil gerne være med til det. Og lave aftensmad. Og man går bare op og går klar. Ja, godt. Og så har jeg købt den her... Altså, min mor har købt den her Sol de Janeiro til mig. Og jeg elsker den. Jeg kan lige prøve at åbne den. Altså kan min mor lige duft, fordi hun har ikke prøvet duften før. Jeg har hjemme ved min veninde, og jeg elskede den. Og det er den største, man kan få. Duft. Den er ikke fantastisk. I kan også lige dufte. Den er fantastisk. Det mener jeg seriøst. Jeg vil ikke det her plastikstiller, fordi det er usundt for klimaet. Og så har vi den her Soft Glam Satin Foundation fra Elf. Og den havde jeg manglet. Jeg har kun Hello Glow, som jeg har på nu. Og så har jeg fået 2 nejlak og fået af Vibeke. Den her sorte nejlak, og så den her grønne. Dem har jeg fået. Og så vi mangler en farve i en nejlak. Så jeg har taget den her Hot Pink. Og så den her pastelgule og pastel orange. Og så har jeg den her make-up fjerner. Og den her er de her vatrundeller. Og så finder jeg lige nejlakken. Lige meget nemt, den lå op på toppen, så. Men så har jeg den her pastel pink. Og det var egentlig alt for mit haul. Ja. Jeg ved ikke. Ja, den lader vi bare blive på. Jeg håber, I kunne lide den. Og skriv lige ned i kommentaren, hvad for nogle produkter I vil have købt.
inde i Matas.